Det vi hører fra vores efterretningstjeneste, det er, at vi bliver udsat og forsøgt på at blive hacket hver evig eneste dag fra visse lande. Det kan være Iran, det kan være Kina, det kan være Rusland, det kan være Nordkorea, men også kriminelle bander, der forsøger at berige sig ved at hacke sig ind. Det, jeg synes, der er mest bekymrende, det er, når nogen forsøger at lave påvirkningsvirksomhed, der kan underminere vores demokrati. Altså det væsentlige cybertrussel, det er viden. Men noget andet, der er væsentligt, det er, at vi får løftet et politisk niveau. Det er, at vi får politikerne til at have en større interesse for emnet, fordi digitalisering fylder på tværs af hele det danske samfund. Den anden del er selvfølgelig, at man kan jo grundlæggende gå ind og bruge den rådgivning, som allerede nu kommer fra myndighederne, fra Digitaliseringsstyrelsen, fra Erhvervsstyrelsen. Der er masser af elementer, der er masser af ting, som danske virksomheder kan gå ud og anvende. Og der, hvor man, kan man sige, ude i den brede offentlighed kan gøre noget, det er, hvis vi er i blandt erhvervsvirksomhederne, jamen så er det at sætte det her punkt på dagsordenen på bestyrelsesmøderne. Når du hele tiden forsvarer dig, så er du et skridt bagefter. Det er også vigtigt, at du også rammer dem, der angriber dig. Vores efterretningstjenester er i stand til at slukke for el i Moskva i et døgn. Men skal vi gøre det? Det synes jeg ikke. Vi skal gøre det sådan på en måde, der ikke koster menneskeliv. Måske kan man tømme Putins konti eller udstille hans formue. Der er mange ting, vi kan gøre, uden at det medfører større gengældelseskrig. På spørgsmålet er, om vi skal hacke angriberne. Nej, det mener jeg ikke. Jeg mener, at det er en meget farlig vej at gå af mange årsager. Den første og primære, det er, at det er meget sjældent, du rent faktisk ved, hvem er dine angriber. Det vil sige, vi kender ikke identiteten på dem, der angriber os. I det omfang, vi kan identificere, hvem det er, så tror vi meget mere på, at gennem det samarbejde, der allerede er, så kan vi simpelthen finde frem til de steder og få identificeret dem og via internationalt samarbejde og få lukket de trusler ned. Få de skyldige bragt frem i offentlige retssale, sådan så resten af verden kan se, at det her det er ikke noget, der kan betale sig. Hvis vi bare sender indsatsstyrken, når nogen kaster mod med sten, jamen, så er der aldrig nogensinde nogen andre, der opdager, hvad det var, der skete. Og det er det, vi har brug for. Vi har brug for, at verden ser, at vi kan selvfølgelig håndtere, at der er nogen, der tror os, men vi skal gøre det på en måde, hvor at det følger de spilleregler, som vi som samfund har tilsluttet os.